tillader sig, at det især er kvinder, der går i psykoterapi, og det kan man vist også med god ret hævde. Jeg har så en overvægt af mænd i min praksis, og det kan selvfølgelig hænge sammen med, at jeg selv er mand. Men flere og flere mænd har da også, ligesom mange kvinder, forstået betydningen og værdien af at have ikke bare en coach, hvor det typisk handler om selvoptimering og det at blive en forbedret version af sig selv, men betydningen og værdien af at have et rum, hvor det er muligt at bearbejde ens mere indgroede, ofte ubevidste mønstre, som er de her mere eller mindre automatiserede måder, vi har lært at relatere til andre og til verden på. For det er typisk de mønstre eller måder, der kan hæmme eller begrænse os, og tit er årsagen til, eller det, der ligger bag ved mange af de psykiske vanskeligheder og problemer, som mange mennesker går og døjer med. Det kan komme til udtryk på utallige måder, men det er jo også sådan, at vi i enhver situation, vi er i, der er vi nødt til at cope med den, eller relatere til andre, eller netop afstemme os med hinanden. Og det kan jo være vanskeligt, men også noget, det lønner sig at arbejde mere bevidst med. Så det at undersøge sine reaktionsmønstre, sine handlemåder og lære at forstå sit følelsesliv bedre og alt, hvad det signalerer til os, vores indre, vores drømme for eksempel, og i det hele taget, hvordan vi fortolker vores omverden og det ydre, ja, det er jo en opgave, vi har alle sammen. Og sådan set en personlig udfordring, som mange flere mennesker måske burde tage op. Så hvordan finde formål? Hvordan opleve større meningsfylde? Hvordan får vi udfoldet vores potentialer, sådan så vi kan bidrage med det helt særlige, unikke, vi hver især har at tilbyde vores omgivelser, vores medmennesker, den større helhed? Ja, det er jo nogle af de mest centrale spørgsmål, der faktisk er svar på. Ikke et svar, men svar, der bliver tydeligere efterhånden, som man lærer sig selv bedre og bedre at kende.